Ja, jeg har om atomer og radioaktivitet. Ja, hvad er et isotom? Det er en atomkerne med samme protontal, men forskellige neutrontal. De kommer i mange varianter, altså de her atomer, alt efter hvor mange protoner og neutroner de har. Et stof som brint for eksempel har meget let protoner og neutroner, og et stof som xenon har så mange. Grundstoffer inddeles efter, hvor mange protoner de har i atomkernen, men grundstoffer findes dog i mange forskellige varianter, som sagt, som altså kan have forskellige antal neutroner. Hver variant kaldes så en isotom. Bevaresætninger og radioaktivt henfald. Et atom består jo af protoner, neutroner og elektroner, hvor elektronerne kredser rundt om neutronerne og protonerne. Protoner plus neutroner er altså nukleoner, summen af dem. Vi kan se her et heliumpartikel, som er bestående af 2 neutroner og 2 protoner, og rundt om kredser de 2 elektroner. Og nukleontallet her vil så være 4. De 4 bevarelsætninger er følgende, når man snakker om kerneprocesser. Den samlede energi er bevaret, det samlede antal nukleoner er bevaret, det samlede elektriske ladning er bevaret, det samlede leptontal er bevaret inden for hver familie. Atomer udgiver altså ikke altid radioaktiv stråling, det gør det kun, hvis det her sker. Et overskud af nukleoner, en ubalance mellem antallet af protoner og neutroner og overskud af energi. Så har vi med alfa at gøre her. Det er, når 2 protoner og 2 neutroner bliver udskudt fra kernen, som vi kan se her. 2 protoner og 2 neutroner, 4 nukleoner. Og det er så, det her er et heliumpartikel, som bliver skudt ud, eller et heliumatom, og man kan se alfa blive skudt ud her. Alfastråling kan stoppes af vores egen hud, men kan beskadeliggøre det, hvis der kommer for meget. Og ladningen er 2+. Så i forhold til beta-stråling, inden for kernen laves en neutron så om til en proton, og mens elektronen og antineutronen udsendes fra den. Gammastråling er så overskudsenergi, f.eks. kunne det være lys, som det er egentlig bare små partikler, også kaldt for fotoner. Gamma består altså banalt af partikler, der bliver udsendt med høj energi fra atomkernen. Jeg skal forklare et isotomkort, altså et kernekort. Et isotomkort viser en oversigt over næsten alle de atomkerner, vi kender. Det viser vigtig information om hver isotop, f.eks. om henfald, halveringstid, forekomst og massen. Man kan se heroppe i højre hjørne, at man også kan se det individuelle atomhenfalder. De gule, hvis det er alfastråling, det er pinke, lyserøde, hvis det er beta plus stråling, beta minus blå, og stabil er sort, og andre er grå. Andre kunne fx være, når det er blevet udstrålet gammastråling, som vi også skal se her. Hvis vi nu tog et stof som for eksempel radon, kan vi se, at det udstråler henfalder, alfastråling og gammastråling. Alfastråling er det, hvor 2 neutroner og 2 protoner bliver udstrålet fra selve kernen. Herved kan vi gå 2 til venstre og 2 ned. Så har vi ramt polonium, hvor beta plus bliver udstrålet, og det er jo der, hvor et proton bliver skudt ud. Og hvis vi lægger mærke til 84-tallet her, bliver det altså til 83, når vi går skråt ned til venstre. Så vil vi så ramme bismut, som også henfalder beta plus. Og så skal vi gøre det samme med at gå skråt ned til venstre, da et proton jo bliver udstrålet fra kernen. Og her rammer vi så bly, som er jo stabil. Og ja, det kan man så gøre med alle isotoper, til man altså rammer en stabil eller andre isotoper. Hvis vi nu tager et andet eksempel her, kunne vi måske tage det her, hvor vi går 2 til venstre, 2 ned, skråt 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 ned. Her rammer vi så osmium, som jo er henholdsvis stabil eller udstråler gammastråling.